Du spørger mig om håbet, hvad er det? En længsel, en stemning, en storm. En lysstribe ud over havet. En skygge, der søger sin form. Men bedst som du tænker, der ingenting. Så findes det håbet, så findes det der. Det sættes på ældre i kirker, og står med sin citrende glød. På bordet og der, hvor vi samles, lyser det håbet, så lyser det der. Det skinner i mørket, vil gribes og blive til hjælp der når frem. Til steder, hvor mennesker håber, at nu så lever det hårdt.